Nu er det sådan, at mange synes, vi bor i jantelovens land, og man skal jo ikke rave alt for højt op, før man får skåret hovedet af. Men vores motto er, reach for the sky, if you can dream it, you can do it. Og det vil sige, vær ikke for beskeden. Hvis du virkelig vil noget med livet, så ønsk det bedste for dig selv og dine medarbejdere, men selvfølgelig også for din familie. Lad være med at gå på kompromis. Reach for the sky, det er det, det drejer sig om. Når I står foran spejlet der, så prøv at sige til dig selv, mens du står og kigger og smiler lidt pænt til dig selv. Jeg elsker dig. Du er helt fantastisk. Se, mange mennesker vil have det lidt skidt med det. Specielt hvis der står andre. Det skal man så prøve. Det kan man undgå, hvis man er hjemme hos sig selv selvfølgelig, eller på job, hvor der er sådan enkelt. Hvis man nu har det lidt ubehageligt med det, hvad så? Hvad tror I så, der er? Hvad er det så for noget, vi er ude i her? Hvis man nu har det lidt ubehageligt med det, hvorfor egentlig det, tror jeg? Nogle idéer? Det er man ikke vant til, det der. Man tror ikke rigtigt på det. Og derfor bliver det enten latterligt, eller sørgeligt, eller man kan ikke lide at kigge sig selv i spejlet. Ikke? Det er det. Og så længe man har det sådan, så har man brug for at sige det til sig selv voldsomt mange gange i spejlet. For gentagelsen gør på et eller andet tidspunkt, så bliver det realitet. Det er det, der hedder brug af bekræftelser. Det er nogle ting, vi arbejder med også. Brug af bekræftelser. Hvis du skal yde toppræstationer, selv og gennem din organisation, så er det vigtigt, at dem, der skal være med til at nå det, har et klart billede af, hvad er det egentlig, vi vil. Problemet er meget ofte, at man spekulerer på alt det, der kan gå galt, hvis det går galt, og så går det simpelthen også galt. Et klart billede. Som leder er du ansvarlig for, at de mennesker, der skal hjælpe dig med at nå de mål, har et klart billede af, hvor I skal henad. Hvis nu der skal ske nogle store forandringer, man vil godt have nogle visioner frem. Hvad er fidusen ved at gøre det en og en først? Selv sidde og tegne. Så sætter man to sammen, som skal lave en fælles tegning omkring de væsentligste elementer, som de synes. Og så fire, og så videre. Hvad er fidusen med det? Og der er en idé bag. Hvad sker der, når du sætter to og to sammen? De påvirker hende. De er nødt til at snakke sammen, ikke? Hvis du nu, som mange gør, tager 6, 7 mennesker eller 10 mennesker og sætter dem sammen i en gruppe, så nu skal vi finde ud af, så halvdelen siger ikke noget. Og det er ikke nødvendigvis dem, der er de dummeste. I disse tider med alle de mange forandringer, vi er udsat for, er der mange, der får stress og bliver udbrændt. Det kan vi ikke som ledere være tjent med, og det kan medarbejderne jo heller ikke. Det skal der gøres noget ved, og det kan man også. Man kan undgå stress og udbrændthed ved at anvende de rigtige hjælpeværktøjer, som coaching for eksempel, mentaltræning, målformulering og værktøjer af den slags, som er med til at opbygge personernes selvtillid og selvrespekt, og dermed kan de modstå voldsomt meget mere stress i dagligdagen, uden at blive dårlig af det, og dermed stadigvæk være toppræstationsyder, noget vi alle sammen ønsker.